Pastor Svend Borgvang, hvordan er det på sin arbejdsplads moderniseret? Ja, det har jo været spændende. Nu har det jo stået på i næsten et halvt år. Det har været meget spændende at følge byggeriet. Jeg tror, at mange mennesker i Strib synes, ligesom jeg, at vi har en lille, men hyggelig kirke. Men tiden var jo kommet til, at vi skulle i gang med en modernisering. Blandt andet fordi orglet, det gamle orgel, som nu er taget ned, var kassabelt. Og det var nødvendigt at få et nyt orgel. Og der var andre ting i kirken, som igen, kan vi sige, længere tid, og det vil altså sige, nogle år har det stået på ønskesedlen, at vi skulle gøre noget ved det. Er det den største ombygning, kirken har haft i dens historie? Ja, helt afgjort. Kirken blev bygget i 1910, indviet den 30. april 1911. Og der ligger jo egentlig den historie bag, at Strib var på det tidspunkt blevet en stationsby, en færgeby, og havde ellers ikke rigtig været nogen by indtil det tidspunkt. Men pludselig boede der altså omkring 2.000 mennesker i Strib, og så fik man ønske om også at få en kirke. Hørte jo ellers dengang til Vejlby Sogn og dermed til Vejlby Kirke. Og så var der altså sket der kort sagt det jo, at man ville gerne have både en kirke i Strib og en i Røgle Skov. Og egentlig var det planen at bygge en midt imellem de to steder, sådan så man kunne samles måske et sted ude omkring Billes Have. Og det var egentlig planen at bygge kirken derude, men man blev lidt uenig om det, og derfor blev der bygget to kirker i stedet for. Og Strib Kirke er faktisk, siden den blev bygget i 1911, der er den jo ikke blevet ombygget, men der er jo blevet malet engang, men den trængte i høj grad til en gennemgribende modernisering. Ja, og de nærmeste kirker, det var jo sådan set Vejlby Kirke og Milfart Kirke. Ja, det var jo de. Men sognet her var altså Vejlby Sogn, indtil det i 1919 blev udskilt som selvstændigt sogn som Strib Røgle Skov Sogn. Og jeg kan da lige i forbindelse med bygningen af Strib Kirke sige, at det jo altså som sagt skete der i 1910-11, og der blev samlet ind til byggeriet, for uden at der blev afsat 15.000 kroner på finansloven det år, så samlede man ind her i Strib, og der stod i avisen, dengang har jeg læst i bogen her, som Ove Petersen har skrevet om Strib i færgerne, så jernbanens tid, der stod dengang i avisen, at selvom folk i Strib er fattige, så blev der altså alligevel samlet 7.000 kroner ind her, og det var mange penge dengang. Jeg har også læst i den bog, der var en anden lille historie, man var ligesom ved at forgive folk en af de første gange, man havde kirke, er det ikke korrekt? Det var jo en meget alvorlig historie, jeg synes næsten lige, at jeg skal læse det, ja, som det står her i bogen, at ved gudstjenesten den 7. januar 1912, der skete der noget, der nær var ved at blive en katastrofe. Flere af kirkegængerne, især kvinder og børn, fik ildebefindende og vaklede ud af kirken, hvor de besvimede på kirkegården. De blev bragt ind i nærliggende huse, hvor de efterhånden kom til sig selv, bortset fra kirkens rengøringsassistent og et barn, der måtte holde sengen nogle dage. Årsagen var en fejl ved kirkens skorsten. Den var ikke ført op over kirkens tag, så røgen slog ned, når der var nordlig vind. Skorstenen havde heller ikke det lovbefalede tværsnit, men var opført med dispensation. Allerede under kirkens opførelse havde man kunnet mærke kulos, men ikke hæftet sig særligt ved det, og nu slap man altså med skrækken, og manglerne ved skorstenen blev udbedret. Ja, det var da heldigt. Det var heldigt. Og jeg mener ikke stadigvæk sådan set, at det er farligt at komme i Strib Kirke. Nej, det har jeg heller ikke. Heller ikke efter, at vi nu har bygget om. Nej, men nu får vi ind i at ved at få malet alderen og i rundt modernisere. Er der sker der nogle andre fornyelser, du omtalte året? Fordi ja. Det er sådan, at et orgel er jo en meget stor ting at få lavet, og et orgelfirma skal have cirka et år til at bygge sådan et instrument. Og derfor får vi først vores nye orgel leveret omkring marts måned næste år. Nå. Og det vil sige, at når vi indvier kirken, så er det altså uden det nye orgel. Vi må have et midlertidigt i nogle måneder, inden vi får det nye orgel. Nå. Men det glæder vi os selvfølgelig meget til, og vi glæder os så i mellemtiden også over de andre forbedringer, som vi synes, der er blevet her i kirken. Altså dels, som du siger, bliver kirken malet. Det gælder både vægge, og det gælder alt inventar. Og dels har vi jo fået et helt nyt pulpitur foran orglet, hvor der er blevet 14 sædepladser, og hvor det også er
Der er mulighed for, at vi kan have et børnekor stående deroppe ved orglet, som kan medvirke ved nogle af vores gudstjenester. Ja, jeg har læst i Kirkebladet, at Strig Pigekor er i gang igen. Det er rigtigt, og vores organist, som hedder Gitte, er i gang med at lede det kor. Ja, vi har lige hørt sognepræst Svend Forvang fortælle om, hvilke moderniseringer, der er i gang i kirken i disse dage. Men før alt dette har kunnet sættes i værk, så er der gået et stort arbejde forud. Og det kan du, Erik Hansen, som er formand for menighedsrådet, tale med om. Ja, det største arbejde ligger inden vores menighedsrådsperiode, nemlig i perioden der sidste i 70. Det tidligere menighedsråd har arbejdet i en meget lang periode med at få ændret forholdene oppe i kirken. Man vil egentlig gerne skaffe nogle flere pladser til kirken, fordi at der ved mange gudstjenester er for få pladser. Og man er så barsel med, hvordan man nu kunne udvide kirken, og egentlig også overveje, om man kunne få lov at bygge en anden kirke. Men det viste sig, at det kunne man altså ikke få lov til. Og det var sådan afklaret stort set, da vi trådte til der i 80. Og i løbet af sådan en ret kort tid, så blev det klart, at vi har fået et endeligt nej på en udvidelse af kirken. Og det vil sige, at vi måtte istandsætte kirken inden for de bestående rammer. Og vores mulighed for at få flere sædepladser, den blev så meget stærkt begrænset. Forvang nævnte noget om, at der blev et sædeplads for pulpituret. Og det er faktisk det eneste, der har lykkedes for os at få flere sædepladser. Men så har vi jo altså moderniseret kirken her, og vi har egentlig været... Der er selvfølgelig gået mange timer. Mange møder. Mange møder i forbindelse med sådan en byggesag, det er klart. Men det har været meget spændende at være med til. Og også et hårdt job, med et tidskrævende, ikke? Jo, hårdt ved jeg ikke, men tidskrævende, lad os sige det. Vi har været meget glade for håndværkernes arbejde. Det de har præsteret heroppe, de har virkelig lagt et stykke arbejde i det for, at det skulle blive pænt og seværdigt. Nu her ved kirkeårets begyndelse i december, så får vi et nyt menighedsråd. Og nu har vi jo ikke haft menighedsrådet faldet her i Strib. Men det har været et såkaldt frisvalg. Men Erik Hansen, vil du ikke godt fortælle seerne en lille smule om, hvad laver et menighedsråd egentlig foruden at modernisere kirken? Jo. Når man tiltræder et menighedsråd, så skal man sådan underskrive en erklæring om, at man vil arbejde for menighedens liv og vækst. Og i det ligger der jo så noget med, at man skal sådan have et hjerte for, hvordan menighedslivet er. Og sådan være vågen for, om man kan støtte det. Og det synes vi egentlig er en vigtig opgave. Men reelt så er det sådan, at de fleste timer går med noget administrativt arbejde i forbindelse med menighedsrådsmøderne. Det er sådan, at menighedsrådet er arbejdsgiver for det personale, der er ansat ved kirken. Ja. Og man har budgetansvar for kirke og kirkegård og for præstegården også. Og det vil sige, at driften af de ting har man ansvar for at skal beskæftige sig med. Hvis der så er forskellige ting, der skal ændres, så går der også tid med at snakke om det også. Men det er sådan rammerne, ikke, som vi i menighedsrådet skal beskæftige os med. Indholdet synes vi egentlig er det vigtigste. Og derfor er vi vældig taknemmelige for blandt andet det frivillige kirkelige arbejde, der laves i sognet. Fordi rammerne er én ting, og det skal vi så gøre, hvad vi kan for at i orden. Indholdet, det er det vigtigste. Det kan de udfølges, ja.
Nu til slut, så vil jeg lige spørge dig om en ting. Hvornår er det, kirken åbner? Ja, den anden søndag i advent, den 9. december, der holder vi den, kan vi sige, officielle genåbningsgudstjeneste, og det er kl. 10 om formiddagen. Vi plejer at have gudstjenester i hvert fald hver anden søndag kl. 9:15, men den søndag er det altså kl. 10 præcis. Og det er vores nye biskop og Fyns Stift, som hedder Vincent Lind, der vil komme og være med ved gudstjenesten og vil prædike ved gudstjenesten. Vi håber, at vi allerede søndagen inden, altså første søndag i advent, den 2. december, kan tage kirken i brug, og det bliver så med vores traditionelle familie-adventsgudstjeneste om aftenen den 2. december. Ja, men det bliver annonceret, hvis... Det bliver annonceret, og vi kan ikke helt sige, om håndværkerne når at blive færdige. Det håber vi, og de gør i hvert fald deres yderste, det ved jeg. Ja, men du skal have tak. Og det så bliver tak. Spændende, om kirken når at blive åben allerede første søndag i advent. Og vi siger tak, fordi vi må komme ind og kigge på kirken. Tak skal du have.